20. TV2 og Fætter BR præsenterer Pyrus i alle tiders eventyr. Når man flager, Hvad er rytmik? Hvad er batik? hvad er pyroteknik? Prøv at kigge i lågen i bogen. Er der Harald Land? Kan man tegne i vand? Og hvad vejer en spand fuld af cola? Hvad er dumt? Hvad er smart? Hvad er surt? Hvad er rart? Og hvad laver man mund en skajol af? Hvad er mystik? Hvad er logik? Hvad er fin mekanik? Prøv at kigge. Prøv at kigge. Hvad er komik? Hvad er tragik? Hvad er brug? Hvad er skik? Prøv at kigge i lågen i bogen. Hvor skal det bare blive rigtig lækkert at sidde stille og roligt og læse i sin blade. Flyt dig! Nej, Ib, hold op! Stop! Stop, Ib! Stop! Stop! God idé. Stop i lovens navn. Hvad er meningen? Jeg synes, hvad laver du? Jeg tænker, man skal være politibetjent for at få dig til at holde op. Du må jo lige være at køre mig ned. Jeg er bare ude at køre med en ny sej lille bil. Er den ikke sej? Jo, den er rigtig, rigtig sej, Ib, men du kører jo alt for stærkt. Nå. Sig mig engang, kender du ikke reglerne i trafikken? De står jo i færdselsloven. Nå. Ja, der er for eksempel en lov, der hedder, at man ikke må køre for stærkt, og man må heller ikke køre over for rødt lys. Det er en lov. Vil du så ikke bare give mig lov? Jamen, det er jo ikke noget med at give lov, Ib. En lov er nogle regler, som er blevet bestemt for at gøre det hele meget lettere. Hvordan vil det der? Jamen, hvis vi nu for eksempel siger, at du helst vil køre over for rødt lys, ikke? Ja. Og jeg vil helst køre over for grønt lys. Ja. Jamen, så støder vi jo sammen. Kan du ikke se det? Jo. Ja, og det er derfor, der er en lov om, at man ikke må køre over for rødt lys. Altså bare fordi du er politibetjent, så skal du lige bestemme det med det røde lys, ikke? Det er rigtig strengt. Ej, altså, politiet bestemmer jo ikke i Danmark, vel? Nå. Og det er heller ikke dem, der bestemmer alle reglerne. Nej, de er der kun for at sørge for, at vi alle sammen overholder de regler og love, der er. Nå. Jeg har i hvert fald nogle vildt seje biler, der kører rigtig hurtigt. Jo. Jamen, de kører altså kun hurtigt, hvis de skal fange en forbryder. Nå. Eller hvis de skal fange nogen, der kører alt for stærkt som dig. Nå, kan politiet også godt lige opfylde ønsker? Hvorfor det? Nej, fordi der lige er et ønske op i ønskeloven. Det er ikke lige Ej, jeg henter den. Okay, lad mig så lige se her. Godt, der står. Hej, loven i bogen. Jeg hedder Thomas, og jeg er 10 år. Jeg kunne godt tænke mig at være politibetjent for en dag. Thomas Hansen, som bor i Nexø på Bornholm. Men det var da et rigtig godt ønske, så nu tror jeg lige, jeg smutter ind i hulen. Jeg tror lige, jeg vil øve mig i at ikke køre over for rødt. Okay. Der er rødt! Det kan jeg godt det. Så vil jeg hellere sige, hvordan Thomas er politimand. Så må vi hellere se at få sendt dig afsted. Ongo, bongo, fistel, puff, skum, bananer, torske, gof. Dag Thomas. Dag. Velkommen til Tårnby Politigård. Vi er vældig glade for, at du vil komme her og være politimand for en dag. Jeg hedder Poul, og det er mig, der skal følge dig rundt. Først så vil vi så gå ind og finde noget polititøj, du kan få på. Og så skal jeg vise dig rundt på politigården. Og så senere, så skal vi ud og køre og fange nogen, der kører for stærkt. Har du lyst til det? Ja, selvfølgelig har det. Okay, så lad os gå. Ja, Thomas, så er vi i vores garderobe, og jeg har fundet noget tøj til dig. Jeg har fundet en skjorte, du skal have på, og jeg har fundet en politivest, som du også skal have på. Og så skal du også have en hat. Der har vi også, når vi skal ud og køre, en pistol på. Der skal vi lige herover, fordi inden du får den i hånden, skal jeg lige tømme den for patroner, og lige sikre mig, at der ikke sidder en patron inde i pistolen. Og det er sådan en pistol, vi har med ud. Den er ret tung. Hvorfor gjorde du det dernede mod sandet? Hvis nu der skulle gå et skud, så er det kun godt, at den går ned i sandet der, så vil projektilet blive dernede, og ikke flyve rundt i lokalet, så det risikerer at ramme nogen. Se Thomas, det er det, vi kalder vagthavernes kontor. Det er Jørgen der tager telefonen, når folk ringer til politistationen.
Det er også ham, vi snakker med, når vi taler i radio. Vi kommer med det samme. Skal vi gå lidt videre? Det kan godt. Okay. Som du kan se, Thomas, så er vi nede i vores udrustningsrum nu. Og her har vi nogle kædedragter, som blandt andet kan tåle ild. Dem har vi på, når vi er ude til store demonstrationer med mange mennesker. Og der har vi så også den her hjelm på, som du kan prøve at hugge hovedet. Og så kan du mærke, at den er rigtig tung, og man kan sætte et skjold ned foran ansigtet, så man ikke får noget ind i hovedet. Og så har politiet også i deres udrustning maskinpistoler. Nu har jeg kigget efter, at der ikke er nogen patroner i den, så du må godt prøve den der. Den er meget tung og sådan noget, ligesom din pistol. Den er meget tung og meget tungere end pistolen. Men den kan skyde længere. Og den kan skyde kraftigere. Og den er kraftigere. Og når vi så også er ude, hvor nogen de skyder, eller kan risikere at skyde efter os, så har vi det, der hedder skudsikre veste. Og nu kan du prøve at få sådan en af, hvis du lige tager din hat på. Så kan du prøve at få sådan en på. Det vejer jeg jo godt til, kan du nok mærke. Ja. Så er du lige ved at synke i knæ. Og så kan vi rigtig sådan... Og den skud kunne opfange et skud. Ja, sådan det ikke ryger lige igennem. Nemlig, ja. Så du ikke dør af det, ikke? Ja. Vi er snart klar til patrulje. 03803, det er modtaget. Stormbeskifter og slutter. Så hænger du den bare på dagen igen. Ja, nu kører vi her lidt ud på landet, Thomas, kan du nok se. Så det kan godt være, at der er nogen her, der kører for stærkt. Ja, det håber vi da. Kan vi jo prøve at holde lidt øje med ham der foran. Ja. Du kan se, at han kører meget stærkt. Hvis du prøver at kigge op på speedometer også nu, så kører vi 80 km i timen. Så det vil vi sørge ikke have, så det er ulovligt. Og så synes jeg, at vi skal få ham standset. Goddag, det er politiet. De har kørt for stærkt. Må jeg se deres kørekort? Skål. Det er godt, Thomas. Så skriver du mandens navn og adresse op. 850. 850 kroner, ja. Du har fået 850 kroner i bøde. 850 kroner. Her er dit kørekort. Og have en god dag alligevel. Jamen lige måde da. Farvel. Farvel. Farvel, Thomas. Farvel. Det var hyggeligt, at jeg måtte komme. Ja, rigtig hjertelig tak for i dag. Og kom rigtig pænt hjem. Tak for det. Huen du på hovedet, den kan du tage med hjem. Og notesbogen kan du også få lov at tage med hjem. Så kan du holde lidt øje med trafikanterne over på Bornholm. Kan du have det rigtig godt? Ja, tak for i dag. Hej. Ej, hvad har du gang i? Holder du slikfast, eller hvad? Nej, det er fordi, jeg tænker over det der med regler der, ikke? Og hvis det ikke er politiet, der bestemmer, ikke? Så synes jeg, vi skal